Hej og rigtig glædelig valentinsdag, eller det vil sige, så det er det jo næsten. Og om du holder valentinsdag eller ej, det er jo op til dig. Men jeg synes, det er super hyggeligt lige at lave sådan et lille hurtigt strikket hjerte, og så give det til nogle af dem, man holder rigtig meget af. Og her i forbindelse med valentinsdag, der går mit hjerte i år særligt ud til alle dem på Instagram, der føler, at de er blevet marginaliseret her i den worldwide strikkeverden på grund af deres hudfarve. Og det er jo bare slet ikke i orden, at man skal føle sig ekskluderet. Jeg siger ikke, at nogen ekskluderer, men at man skal have følelsen af, at man bliver ekskluderet, det er jo slet ikke i orden. Derfor så har jeg lavet en række hjerter. Kun kærlighed tæller, og opskriften er fuldstændig gratis over på min hjemmeside. Og i den her video her, der vil jeg vise dig præcis, hvordan du kan strikke sådan et hjerte her. Så glem det ikke. Gå ud i verden med kærlighed. Det lille hjerte, der har du brug for to farver garn. Og garnet, det skal bare passe til pindene. Så det er i princippet ligegyldigt, hvad du bruger. Jeg har valgt at bruge Baby Merino Superwash fra Hobby. Og jeg strikker det dobbelt. Du skal bruge en nål til at brodere med. Og så skal du bruge en rest af et eller andet her til at skrive med, hvis du får lyst til at skrive. Og opskriften, jeg beskriver den jo både her i videoen, men ellers så kan du bare lige hente pdf'en i linket under videoen, hvis du er på YouTube, eller over videoen, hvis du er på Facebook. Jeg strikker på strømpepinden, men det er jo ligegyldigt, hvilken type pind du strikker på. Og først så slår du 5 masker op, og du bruger bare helt almindelig opslag, hvilken som helst, som du har lyst til. 1, 2, 3, 4 og 5. Og så til at begynde med, så har du 4 pinde, du skal gentage, indtil du har 14 masker på pinden. Og den første pind, den ser sådan her ud. Du strikker ret, indtil der er 2 masker tilbage på pinden. Sådan her. 1, 2, 3. Så er der 2 masker tilbage, så siger du en 2 i 1. Og det vil altså sige, at du strikker 2 masker i 1 maske, så du strikker ret. Lad masken blive på pinden. Gå om bagi. Og så strikker du ret her også. Så har du lavet en 2 i 1. Så lader du masken glide af, og så strikker du den sidste. Det var pind 1. Pind 2 og pind 4. De er ens. Det er ret over alle masker. Så det er jo bare ret derudad. Og vi har fået en maske mere på pinden. Vi havde 5 før. Nu har vi fået 6 ved at lave 2 i 1. Så er det pind 3. Den er næsten som pind 1, og så alligevel ikke. For vi skal have taget ud både begyndelsen og i slutningen af pinden. Så her der starter vi med en 2 i 1. 1. Og så om bag i. Det er en flot udtænding, når man strikker ret den her. Man kan tage ud på mange andre måder også. Så der er 2 masker tilbage. 2 i 1. 1. 2. Sådan der. Og så er det pind 4 en gang til. Og det var jo bare ret. Og lad os tælle, hvor mange vi har nu. 1. 2. 3. 4. 5. 6, 7, 8 masker. Og du gentager de her 4 pinde her, indtil du har 14 masker på pinden, og så vender du tilbage til videoen. Husk, at du kan hente den skrevne tekst under videoen, hvis du er på YouTube, eller over videoen, hvis du er på Facebook. Du synes, det er svært at huske, i hvad for en side det er, du har de ulige pinde, altså begyndelsen af pinden på retsiden her, så kan du sætte en lille markør. Sådan der. Så kan du huske det her, at din pin 1 starter, og så er det pin 1, pin 3 osv. Og nu er vi i gang med den næste del. Der er 6 dele i den her opskrift her. Og nu skal vi strikke 2 pinde, som vi skal gentage, indtil vi har 16 masker på pinden. Og den første pind, det er jo ret til 2 masker tilbage på pinden.
sådan der. Man skal lige sørge for, når man strikker med dobbeltgarn, at man ikke strikker ind i nogle masker. Så vi strikker bare ret, til vi har to masker på pinden igen. Det her er et utroligt let hjerte, der er strikket fra siden af. Det betyder, at du kun får to ender og hæfte. Sådan her, så er det to i en. Og en ret. Pin 2, den hedder ret over alle masker, den kender du. Og de to pinde, dem gentager du, indtil du har 16 masker på pinden. Og jeg strikker lige pin 2 her. I helt almindelig ret. Glem ikke, hvis du kan lide den her video her, giv den et tommel op, giv den et hjerte. Del den med dem, du kender. Det gør du ved at trykke på det lille del-ikon. Det kan du gøre både på Facebook og på YouTube. Og glem så ikke, at jeg hver evig eneste uge, hver fredag, har en ny video på min YouTube-kanal, der handler om strik. Så er vi nået til del 3. Og den går igen over to pinde, men nu skal vi til at formgive hjertet lidt mere. Og her på pind 1, i begyndelsen af pinden, der siger vi en ret. To drejede ret sammen, og det kan man gøre på forskellige måder. Jeg foretrækker jo den her ny forbedrede LLS. Sådan der. Jeg skal nok vise den en gang mere. Sådan der. Og så strikker vi, til der er to masker tilbage på pinden. Og så er det en 2 i 1. Sådan der. Pin 2, det er ret over alle masker. De her to pinde her, dem skal du gentage 4 gange. Og fordi at du ikke får flere masker på pinden, så kan det være svært at holde øje med. Så jeg foretrækker, når jeg har strikket begge pinde, så trykker jeg lige her en gang. Og når jeg så har gjort det 4 gange, så står den her på 4. Og det her, det er sådan en lille elektronisk tælledims, der er rigtig praktisk at have, når man strikker. Jeg har strikket ret tilbage, og nu skal jeg i gang med indtagning anden gang her oppe i toppen af hjertet, og jeg lovede jo lige at vise den her LLS igen, ny forbedret LLS, ny forbedret slip knit kaldes den jo også, ind i masken, som om jeg vil strikke den ret, ind bag i den næste maske, som om jeg vil strikke den drejet ret, sådan der. Så er jeg inde i begge masker, så tager jeg mit garn med igennem, først igennem den ene maske, og så med igennem den anden maske, så har man en ny forbedret LLS, eller en ny forbedret slip net. Den er super let, og gider du ikke at strikke den, så kan du strikke drejet ret sammen, eller løfte en maske løs af, strik en træk over. Det er helt op til dig. Men som sagt, de her to pinde med indtagning heroppe og udtagning hernede, og den næste pind bare ret, dem skal du have gentaget 4 gange i alt. Så har du faktisk strikket halvdelen af dit hjerte allerede. Det går ret stærkt, de her små hjerter her. Nu skal vi i gang med at formgive den anden side, og vi skal i gang med del 4, der også er over to pinde. Og den hedder 2 i 1, ret til de sidste 3 masker, 2 ret sammen, 1 ret. Det var pin 1. Og pin 2, den hedder ret over alle masker. Og nu viser jeg det lige. Og den skal du også gentage 4 gange i alt. Så jeg siger 2 i 1. Sådan der. Og så strikker jeg ret, til der er 3 masker tilbage. Og man skal jo hele tiden her til, hvor man strikker den her del, altså del 3 og 4, der skal man hele tiden have 16 masker på pinden. Der bliver altså ikke mindre masker på pinden, for man har hele tiden en udtagning og en indtagning. Sådan her. Så det to ret sammen. Sådan der. Og anden pind er jo bare ret, og dem gentager du 4 gange i alt. Så skal vi til del 5, og der er pind 1, den hedder ret til de sidste 3 masker. 2 ret sammen, 1 ret. Sådan her. Så vi strikker ret til de sidste 3 masker. Der er lige lidt mere. Der er 4 tilbage her. Sådan der. Og så skal jeg have 2 ret sammen.
Jeg kan godt lide, når jeg skal strikke to ret sammen, at jeg lige hiver lidt ned i det, for det kan være svært at komme ind i med de her træpinde her, der er runde i spidserne. Sådan der. Og pind 2, det er bare helt almindelig ret. Og de to pinde her, dem gentager du ind, til du har 14 masker på pindene. Så har vi sidste og sjette del tilbage, eller sjette og sidste del hedder det vel. Og pind 1, den hedder en ret. To drejede ret sammen, og det var den, der er ny forbedret LLS, jeg foretrækker. Sådan der. Og så er det ret til de sidste tre masker på pinden. To ret sammen. Pind 2 og 4 er ret. Pind 3, det er ret til de sidste tre masker på pinden. Hov, der. To ret sammen. En ret. Og pind 4, det var som sagt bare ret over alle masker. Og de fire pinde, dem gentager du indtil du har 5 masker tilbage på pindene. Her på den sidste pind, hvor det er, jeg har fået 5 masker tilbage på pinden, der er det jo på en pind 3. Der foretrækker jeg jo faktisk at lukke på tilbagevejen her på pind 4. Det synes jeg giver det fineste resultat, men altså kun hvis du lukker af med en lænkeaflukning. Så det gør jeg lige her. Skal jeg lige vise dig et tricks her med den sidste maske på pinden, sådan så du ikke får de der kaninører. Sådan der. Så er der 2 masker tilbage. Dem strikker jeg sammen, når jeg skal lukke af her og trækker hen over. Sådan der. Så klipper jeg lige mit garn, og jeg skal jo klippe min ende, så den er god nok til, at den lige kan blive hæftet. Sådan der. Det var også lige til øllet, og jeg havde garn nok på løgle nummer 2. Sådan der. Så er vi klar til at få hæftet vores ender. Det letteste, når man skal tråde sådan en nål her, det er altså lige at køre garnet dobbelt ned om pinden her, når man strikker med dobbeltgarn. Og nu vil jeg vise, hvordan du hæfter på vrangsiden med maskestæng. Jeg kører lige op til, hvor der er plads til, at jeg kan hæfte. Og det synes jeg, det er der her. For jeg skal hæfte et par masker tilbage, sådan der. Så kører jeg altså ned her, sådan der. Hen her og op. Up. Ned her. Sådan der. Jeg kan godt lide de her buede nåle her for klover, når jeg hæfter enden. Og jeg skal nok linke til nålen her under videoen. Eller over videoen, afhængig af, hvor du ser på fra. Og jeg skal skynde mig at sige, at det er et reklamelink. Sådan der. Så klipper jeg her. Og jeg klipper altså ikke mit garn helt inde ved, fordi så kan det have en tendens til at hoppe ud på retsiden. Jeg tager lige mine fingre her og holder på, og så klipper jeg. Og se så lige her. Så har jeg sådan en ende her tilbage. Og det jeg godt kan lide at gøre med den, det er lige at lukke min saks, hvis den er spids. Lige at give dem sådan et lille frøns her. Sådan der. Fordi så hopper det ingen steder. Altså op på retsiden. Og det gør jeg også, når jeg strikker en sweater, eller hvad jeg nu strikker. Bukser, huer, vanter, strømper. Jeg gør det altid. Sådan der. Og så skal vi have hæftet enden. Og prøv nu at se her. Vi har lukket hele vejen hen her. Og nu skal vi lige have gjort det her lidt pænere, for I kan godt se maskerne her, de er trukket lidt lange. Det er de tit ude i kanten i den sidste maske. Så se, jeg syr lige hele vejen hen her langs kanten i en ret knude. Sådan der. Og så strammer jeg altså en lille smule til. Jeg strammer ikke meget til, men bare en lille smule. Se, så forsvandt det. Og så går jeg ellers i gang med at hæfte. Og nu hæfter jeg den anden vej. Sådan der.
Nu skal jeg lige se her, nu når jeg strikker nogle masker sammen, kan det være svært at følge. Om du har lyst til at hæfte, som jeg gør, eller du bare hæfter, som du plejer, det er jo op til dig. Sådan der, der har jeg haft hæftet, så kan jeg ikke køre ind, eller strikke sammen. Jeg hæfter ikke super effektivt, fordi det her det er jo bare sådan en lille dekorationsting. Men hvis jeg skulle hæfte med det her, de her masker her i en bluse, så vil jeg hæfte langt længere tilbage. Sådan der her, der kan jeg bryde mit garn. Det eneste vi mangler nu på hjertet, det er at brodere en lille tekst. Og nu havde jeg jo skrevet a love her på den ene, og I kan se. Jeg havde lavet det et stort O, så V og E måtte være lidt småt for at være på. Men jeg kan faktisk godt lide det der sådan lidt børnede look, eller hvad man skal sige, navistiske look, når man ikke er verdensmester i at brodere. Så kan man lige så godt gøre sig lidt umage for, at det ikke skal prøve at se helt perfekt ud. Er du nu super, super cool til at brodere, så synes jeg, at du skal gå all in på at få det broderet rigtig flot. Jeg har broderet med kædesting, og det vil jeg også gøre her på den næste. Og der vil jeg jo så skrive hope, og jeg finder lige en anden farve at skrive med. Nu har vi vores strikket hjerte med hæftede ender, og så er jeg klar til at brodere på. Og jeg vil som sagt brodere med kædesting. Og jeg vil skrive hope. H-O-P-E. Det er lidt det, jeg forestiller mig, det skal fylde. Og jeg begynder herover. Jeg hæfter ikke min enden, hvor jeg broderer før til sidst. Og jeg broderer ikke med super lang tråd, men heller ikke med en helt kort tråd. Jeg lader cirka så meget stå tilbage til hæftning. Sådan der. Jeg stikker op bagfra det kædesting, og så stikker jeg ned samme sted, som jeg kom op. Næsten, ikke helt, fordi så vil man jo trække igennem, men næsten samme sted. Og så kører jeg under, og så kører jeg lige tråden op igennem her. Og så kan du se. Og jeg broderer jo med venstre hånd, fordi jeg er venstrehåndet. Sådan der. Så trækker jeg lige her. Og her skal man passe på, at man ikke trækker noget for stramt. Sådan der. H er på vej. Det var det første sting. Så stikker jeg igen ned her, næsten hvor jeg kommer op. Og går under og kommer op igen her. Og det her det er jo med fri hånd. Og du bestemmer fuldstændig selv, om du vil brodere på, eller du vil hækle noget at sy på, eller sy noget at sy på. Man kan gøre mange ting, eller slet ikke gøre noget. Nu skal jeg lige se. Nu bliver det vist en lille smule skævt, kan jeg se. Men det er lige meget. Så skriver jeg det lidt skævt nu på den her. Og sådan her bliver man bare ved, når man skal skrive med at brodere de her kædesting her. Du kunne også bruge et andet sting. Jeg beklager, jeg lige kom til at skubbe lidt med kameraet, men jeg er jo, som du ved, hvis du ser med tit her på kanalen, så er der ikke langt mellem bord og kamera. Broderer lige et sting mere. Sådan der. Og jeg gør mig altså ikke super umage for, at det skal se meget, meget pænt og patentligt ud. Jeg gør mig faktisk lidt umage for, at det skal se lidt ud som om, at det i hvert fald er håndlavet. Så ja. Fordi jeg ved, at jeg ikke er dygtig nok alligevel til at gøre det så pænt, som jeg så rigtig gerne vil have det. Nu er jeg ved at skrive et stort H, så jeg kører tilbage her. Jeg skal have min tværstreg i mit H, skal jeg have her. Den tror jeg bare, jeg lader være to sting. Sådan der. Så vil jeg lige vise, jeg vil vise hele H'et. Og så viser jeg ikke de andre bogstaver. Men dem kan du sagtens selv forestille dig, hvordan du skriver. Sådan der. Nu fik jeg lige strammet lidt rundt om min tripod. Jeg skal passe på, at man ikke får strammet det hele så godt. Sådan der. Så stikker jeg ned nu her, for jeg skal have låst. For jeg skal herop og fortsætte. Så jeg låser, og jeg låser ved at strikke ned udenfor min maske. Sådan der. Så stikker jeg op heroppe. Og jeg kan lige se her, hvor er det, jeg gerne vil ind hen. Jeg vil gerne ind her. Sådan der. Og der trækker jeg altså bare garnet. Skal passe på, at jeg ikke strammer det for meget. Jeg skal nok vise dig bagsiden lige om lidt.
Og så fortsætter jeg bare med at sy. Og jeg prøver sådan nogenlunde at få det til at ligne den anden side. Så ja, det er vigtigt, at jeg lige kommer ud her og er nede ved min tværstreg her. Sådan der, den sidste maske. Og så viser jeg dig lige bagsiden. Jeg viser også lige en gang til, hvordan jeg låser. Sådan der. Og jeg låser her, ved at jeg stikker ned lige her, lige ved masken, uden for masken, men næsten samme sted, som jeg kom op, men uden for min maske. For hvis jeg ikke får låst, så vil det travle op. Sådan her. Det var altså mit H. Og sådan her ser den ud på afsiden, og så skal den her jo hæftes, og den hæfter jeg på præcis samme måde, som jeg hæftede de andre ender. Jeg vil også lige vise, hvordan jeg lukker mit O. Der går jeg op samme sted her med den sidste maske, som hvor jeg kom ud, eller hvor jeg begyndte den. Sådan der. Og så får jeg den lukket ved at sy ned igen samme sted, men uden for masken. Så er jeg klar til at fortsætte mit P herhenne, så der kører jeg bare lige hen med min nål og kører op. Sådan der. Det var mit O, så nu står der HO. Og så fortsætter jeg med at lave mit P. P'et, det har jeg låst, og så er jeg kørt op bagved her og kommet ud samme sted, som jeg begyndte mit P. Og så er jeg klar til at sy videre igen. Sådan der. Så blev det sådan lidt skråt. Og faktisk rigtig fint. Og matcher jo den her rigtig godt. Så vil jeg lige strikke et par stykker mere. Så ligesom lege lidt med en oplægning. Glem ikke at give den her video her en tommel op. Og del gerne hjerterne her med mig på hashtag BikeH på Instagram. Rigtig god strikkelyst, og tak for, at du så med.